God aften. Den er 5:10. Skal vi lave noget mere dansk svævefly-video bare? Som hyggevideo. Mit aften-hyggevideo. Jeg er gået i gang med at prøve at lave noget video på engelsk om svævefly. Det har simpelthen fået sin egen videoserie. Videoserie nummer 17.000, der hedder Glider. Skulle så nok også lave en videoserie, der hedder Svævefly på dansk. Skulle lave en videoserie kun med svævefly. Det her, det kommer op ned i mit aircraft. Jeg har en videoserie, der hedder... Nej, jeg har en videoserie, der hedder Fly. Så man kunne lave en videoserie. Jeg dræber min lampe, sådan er mit liv. Det er sådan en ting, der er ikke noget, der virker sådan rigtigt. Bare fortsætte mit liv, som der er nu, men altså, jeg skal ikke gøre tingene værre. Det kunne altså, mit liv kunne være meget værre. Kunne være hjemløs og på kontanthjælp og sådan. Så. Jeg var heldig at få en, jeg ved ikke om jeg har været heldig i hvert fald, men i hvert fald, jeg fik en førtidspension på 20 år siden. Det tror jeg ikke, jeg har fået, hvis jeg har søgt i dag. Så har jeg nok ikke fået. Men jeg var glad for. Jeg var glad for dengang, jeg fik førtidspension. Det gav mig en enorm ro. Det gav mig nogle ekstra penge, så jeg kunne betale mine regninger. Og jeg havde jo så en masse planer dengang. For over 20 år siden, jeg skulle have haft en sejlbåd og en ude. Jeg skulle ud og rejse og hygge mig og sådan noget. Men det gældte med, at jeg et år efter, jeg fik førtidspension, der flyttede jeg fra Vedbæk til Lundtoft, 3 km herfra. Det endte med, at jeg sad 9 år i en lille etværelseslejlighed alene, 3 km herfra i Lundtoft. Sådan en lille dum etværelseslejlighed. Sådan en Trinette stuelejlighed. Sad jeg der. Blå ud af lægen. Jeg begyndte at drikke meget sådan. Og min vægt kom op på 130 kilo. Så var jeg fuld en dag. På vej ud af døren, så skvattede jeg over sådan en stak kasser faktisk ligesom her. Stod så bare omvendt, så min skulder kom i klemme, sådan der stod sådan en stak kasse her. Jeg var fuld, gå nogenlunde der fuld, så skvattede jeg over sådan hjørnet på sådan en kasse. Jeg skvattede over, faktisk som det står der. Yes, ved du hvad, det her kamera, det driller mig, så det bliver ikke rigtig... Det er det her kamera, det drejer op og ned, så jeg kan ikke... Vende og dreje det op. Når jeg prøver at forklare, at jeg snubler over sådan et hjørne, kasse, hvor fugle og sådan noget. Så min skulder, min arm kom bagover. Nu tror jeg ikke, at jeg kan filme, for mit kamera driller mig. Så min skulder, hvad kan jeg se, min skulder kom sådan der, og så får jeg overvægt, så fandt jeg forover. Og så brækkede min skulder og arme og sådan. Så i stedet for, at jeg tog på, fordi jeg havde det så godt, i stedet for at tog på skadestuen, så lagde jeg mig bare i seng. Så lå jeg i seng i mange uger, så. Med en brækket arm og skulder, der var været ledet og sådan. Jeg kom først, når jeg ringede efter. Jeg ringede efter en privatlæge til 2.000 kroner, som jeg aldrig fik betalt. Jeg ringede efter en privatlæge, der sagde, at jeg skulle tage på skadestue. Så jeg havde det mega dårligt og sådan. Så jeg havde simpelthen ikke overskud for Lundtop til at skadestuen i Herlev. Det er så lang tid, der er så langt, og det var vinter. Det var iskold vinter med sne og is og sådan. Så jeg kom ikke afsted til skadestuen før nærmest
5 måneder efter foråret til maj måned og sådan. Maj eller juni måned cyklede jeg til skadestuen selv. Og blev røgt med fotografer, så skulle jeg så se, at min arm var... min skulder var reddet ned og gå og lede sådan. Så. Og så stoppede jeg med at ryge dengang, så røg jeg og drak ikke i mange år, så. Men det handler ikke rigtigt, det var ikke noget at gøre med svævflyvning og så. Jo, altså jeg kom ikke, jeg havde jo så der boede i Lundtoft. Lige over, jeg havde tænkt på at starte med at svævfly igen dengang. Jeg har også kontaktet en klub med grund af min vægt, altså jeg tror det var maks 90 kilo eller sådan noget, du må veje dengang. En af de klubber der, min vægt vejer jo 130, man kan ikke svæveflyve, når man vejer 130 kilo. Så man er alt for tung og så. Så der er jeg også smudsk ned under, ned under 95 kilo med tøjsko. Og skærer ned under 90 og sådan. Men nu er min vægt gået op 10 måneder, så det kan jo motivere mig for at få min vægt ned, men nu lige spise nærmest 10 stykker chokolade og sådan noget. Lidl havde fødselsdag, så jeg købte en masse blandet chokolade til 3-5 kroner stykke. Og sådan en der pose for 3 dage siden, kunne jeg spise af. Og 10 og sådan noget, nu er kun 3 tilbage. Så man må ikke give over sådan en bare 40 gram. Sådan en, der har givet 3 kroner på sådan en. Må ikke, og 5 kroner for guldbop, må ikke overleve. Så det er da i hvert fald bedre at spise et par stykker chokolade, end at tage ind til København og drikke 10.000 kroner op eller sådan. Yes, det er mit kamera her. Jeg lader mig det andet gode stykker. Jeg har ikke råd til at skifte ud, fordi nyt koster 3.000. Det andet er også gode stykker, som jeg stadig koster 4.000 kroner. Det kan godt optage, men den ryster sådan helt, som om den har delayeren, den står, motoren ryster, står sådan der. Det er godt optaget. Det er mit sidste kamera, jeg kan optage med. Jeg skal selvfølgelig optage med det der. Og det der makrotape, jeg starter med, det virker stadigvæk. Det er min YouTube-kanal, starter med. Så jeg har lige ladt det op, så det kunne så bare... Og det har startet med 11 år siden. Så... Ej, så er der også... Der er de der lidt dårlige kameraer. Også et ekstra et eller andet sted, der ligger denne. Ligger under her. Køb to af de her. Køb to af de der Sony her. Køb dem. De er ikke gode. Så har jeg selvfølgelig også kameraer på mobiltelefon. Jeg ved bare ikke, hvordan man bruger dem. Der er også kameraer på mobiltelefon. Jeg ved godt, hvordan prøver. Jeg ved ikke, hvordan man overfører. Jeg ved ikke, hvordan man overfører videoen fra min mobil til en computer. Jeg skal jo have det helt på min computer og uploade til YouTube. Men jeg ved ikke, hvordan jeg får videoen ud af min mobil hen på den her. Og jeg vil ikke gå på gaden. Filme med min privat mobil i hånden, hvis der nu kommer nogen løbende forbi og lige hiver den ud af hånden på mig. Så... Eller slår telefonen ud af hånden på mig, eller sådan. Nej, jeg kommer ikke til at gå og filme på gaden. Sådan der. Fordi folk går sådan på gaden her. Det går nu på det kamera, og jeg kan ikke filme, så nu forestiller jeg at gå på gaden sådan her. Jeg går på gaden og filmer sådan her, så folk kan komme og
tage ens mobil, og der slå den ud af hænder på en. Og det var min privattelefon med sådan nogle ting, som det kommer an til at gøre. Så lad os så lave noget video, kaldt det svæv, du gjorde også i går. Så lad os kigge på nogen. Det er jo ikke, hvis jeg nogensinde kommer til at flyve svævefly, så er det jo ikke sådan nogle verdens bedste svævefly, og nogensinde jeg kommer slet ikke i nærheden af dem til at flyve med dem, jo. Så vi skal kigge på nogen, der er realistisk. Jeg kommer til at flyve med en gang. Nej, jeg kommer ikke til at flyve de der topklasse svævefly, åben klasse. Kommer ikke i nærheden af dem til at flyve i dem. Og så sætter fordi der er sådan nogle fly. Kun eksperter får lov til at flyve i. Jeg kommer ikke til at flyve i sådan nogle Nimbus 4 og sådan noget. Dem der ejer, der er jo ikke bare fremmed. Fremmed får ikke lov til at flyve sådan noget. De er mega dyre, så der er også forsikring på, så nu styrer der ned og smadrer fly. Nej, jeg var ikke klar over sådan nogen ASW, den hører til til klubplads. Men det er simpelthen fordi mange af de der gamle fly fra starten af 70'erne, selvom de oprindeligt hørte til en 15 meter klasse, de er på grund af deres alder og sådan noget, de rører ned i en klubklasse. Men så får de bare den her så godt. Det er den, der så, den har vundet, den her ASW-22. Har vundet, og hvad er der en dansker, der har vundet verdensmesterskab? I 2017, så var der Martin Ørskov eller sådan. Nej, her er Rasmus Ørskov, 2018 i Polen. Han har vundet verdensmesterskab i klubklassen. Sådan ASW Doubles, man har faktisk også vundet, og han har været verdensmester i noget andet. Vi kan lige prøve at kigge, om vi kan finde et Dannebrog. Der er ikke noget Dannebrog der. Nej, det er helt tilbage i 1983, ikke? Det hedder Stig Øje. Det er sådan standardklass LS4. Men den er mest så sådan LS4, mest røget ned i en jeg tror, jeg har sådan LS4 åben. Jeg kan lige åbne det alligevel. Nej, jeg tror, jeg har LS4 åben et eller andet sted. Det havde jeg så ikke nok. Nå, LS4. Og det er så et klubplads også. Se, men det er sådan en, der er bygget over 1000 af fra 1980. Hør til i klubklassen. Men det er simpelthen der, jeg føler det er. Hun har også købt sådan en. Juliette Pierre. Hun er en tysk YouTuber, glæder af svævefly YouTuber, som er venner med hende der, ham der, Stefan Langer, der har 2.000 sådan en LS4. Det er simpelthen et klubklassefly. Se, hun har 13.000, hun har faktisk mindre subscriber, end jeg har. Så hun har altså en video på 220.000 video visninger, men hun er også en køn kvinde. En ung kvinde.
Så den har glidetal på 40. 40,5 ved 100. Og vejer 238. 400, den kan lade 240 kilo, 235 kilo, så 235 kilo, så. Så der kunne faktisk godt være noget brændstof på sådan en. Nej, det er jo mere realistisk, altså jeg er førtidspensionist, og nogensinde jeg kommer i nærheden af at flyve solo, så er det sådan nogle fly, jeg kommer til at flyve i.